Hej Ufo. Jeg hedder Christian, jeg er 23 år, og jeg kommer oprindeligt fra Skanderborg. Og jeg er student på første semester. Og her er lidt om mig. Som person, der er jeg smilende og er glad, og jeg håber på, at det er noget, jeg kan sprede til mine medstuderende. Jeg er altid klar til at give en hånd med og hjælpe der, hvor jeg kan. Jeg har en irrationel frygt over for havskildpadder. Jeg har prøvet lidt af hvert førhen. Jeg har prøvet at arbejde på bar blandt andet. Så det der med at skifte fustage, den teknik, den sidder bare på ryggraden. Men sanden. Jeg er den der type til fester, der altid ender med et par solbriller, og jeg kan ikke altid svare på, hvor de kommer fra. Jeg har solbriller på indenfor. Jeg giver ikke en fuck. Jeg giver ikke en fuck. Sprøjter panden. Hvis man er heldig en gang imellem, så kan man høre mig synge. Ikke at jeg er vildt god til det, men singer-songwriter, den har jeg altså skrevet på CV'et. Og alle folk kunne se, at I var ikke genert. Det lød jo skide godt, som I kunne høre, men prøv lige at se crowdet. Armene er helt i vejret. Jeg ved, hvad der sker på vandrørene. Mintoshot. Nu vil jeg snakke om, at man har noget magt, sådan når man er i UFO. Så skal I bare lige se et lille klip af mig, der sammen med Iben har fået 4 voksne mænd til at slikke med på noget toiletrulle. Normalt, når jeg står bag baren, så er det her i gårdbutikken. Jeg synes det er på tide, at jeg kommer ud fra min vante rammer, kommer op i en lidt anden liga, og kommer op i OF og får lov til at lange et mentoshot over baren. Og trænger man til et kram, når dagen ikke har været særlig god, eller patienten har været træls, så står mine arme altid åbne. Men hvad kan jeg bidrage til UFO? Jeg kan bidrage med et stort smil, et godt humør, og så er jeg altid klar til at give den en skalle for fællesskabet og det gode humør og de opgaver, der nu medfølger i UFO. Også når det gælder oprydning. Når alt er sagt, så vil jeg rigtig gerne være en del af UFO, fordi jeg føler, at det er et godt fællesskab, der er i UFO, og det vil jeg rigtig gerne bidrage til. Jeg vil rigtig gerne bidrage til, at vi som tandlægeskole får nogle rigtig, rigtig fede arrangementer, og at helt klart være med til at løfte det sociale niveau, så vi alle sammen kan få en mega, mega fed studietid, så der er også tid til andet end bare at kigge ned i bøgerne en hel dag. Jeg håber, at I vil overveje mig, og ja, så ses vi i hvert fald på gangene, om end ikke andet.